Når Johan og Bashir tager til møde i deres bestyrelse, har de stort fokus på institutionens kerneopgave. Det er vigtigst for dem, at de beslutninger, de er med til at tage, gavner dem, der er allervigtigst, nemlig børnene. Kerneopgaven i daginstitutionerne i Aalborg Kommune er at fremme børns trivsel, læring, udvikling og dannelse gennem trygge og pædagogiske læringsmiljøer. Den viden bruger Bashir og Johan, hver gang de behandler et emne på dagsordenen. Johan, Bashir og de andre i bestyrelserne ved, at de alle sammen er forskellige, og det har de respekt for. De forstår, at de forskellige vinkler og synspunkter er vigtige for at have gode, nuancerede diskussioner og for at kunne tage beslutninger på det bedste grundlag. De ser deres forskellighed som en styrke og ikke som en udfordring. Derfor har de et rigtig godt samarbejde i deres bestyrelser. De hygger sig og nyder den gode dialog om, hvordan de skaber de bedste rammer for deres børn. Når Johan og Bashir sidder i deres bestyrelser, har de tavshedspligt. De fortæller ikke fortrolige oplysninger videre, og de taler aldrig om andre forældre eller om enkelte børn på møderne. Der er masser af ny viden, man skal have, når man bliver en del af bestyrelsen i ens barns institution. Men Bashir og Johan føler sig godt klædt på og er glade for at kunne være med til at gøre en forskel. Aalborg Kommune. Ambitioner for alle børn.